I dag er det Katrines fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig, og med dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler hun, hvor er hun glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra Grønland går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest, og dem som kommer med som gæst får dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Giv Katrine længe leve, må og sine ønsker opfyldt få. Med